Hvor er du kommet hen, Charlie? Hva? Hvor er du henne? Ja, kom så ned da. Ja, kom så ned da. Ja, kom så da. Ja, kom så. Charlie. Charlie, du skal ned igen. Det var godt. Dygtig. Ej, der kan du ikke komme over, du. Hvor er du dygtig, Charlie. Ja, er du dygtig? Ej, den er for tynd at springe over på, du. Han undersøger godt nok meget, hva'? At den gren der, den knækker Charlie. Ja, spring du heller ned derfra. Kommer du hen til mor? Kom du ned igen da. Det var godt. Kom herhen da. Ja, så kom da. Ja. Kom. Var det hårdt? Var det hårdt? Kom ind til mor da. Det var godt.